Ja. Jamen, min personlige favorit-apps. Jeg har nok, altså jeg kan jo rigtig godt lide ret mange apps, men jeg har tre, som jeg synes faktisk er nogle, jeg er meget glad for. Og den ene, det er sådan lidt på et personligt plan, og det er den app, der hedder GarageBand, hvor man kan lave sin egen musik. Den er en lille smule avanceret, men faktisk, så kan man også godt lave noget sammen med børn, jeg har børn, men og den er helt fantastisk, den er helt vild med. Og så, sådan med sådan en pædagogisk vinkel, så har jeg sådan to apps, som stikker i hver sin retning, men som jeg er ret vild med. Og den ene, det er lidt konservativt valg, for alle kender den, eller mange kender den, det er den, der hedder Book Creator, hvor man kan lave sin egen bog. Men jeg synes, den er fantastisk, fordi den er nem at bruge, og lynhurtigt, så kan selv ikke særligt trænede folk, de kan opleve, at de laver noget rigtig smart med digitale medier. Så derfor synes jeg, den er fantastisk som begynder app. Og så har jeg sådan en film-app, som jeg synes bare er så sjov, og den hedder Green Screen. Og med den, så kan man lave sit eget green screen studie. Det vil så sige, det er lidt ligesom i vejrudsigten, hvor man kan stå op foran, og lige bagved, så kan der være alt muligt gemt på skærmen bagved, så man kan lade som om, man står i Rom sammen med løver i Colosseum, eller hvad man nu har lyst til, og det er nem at bruge. Og det ser farligt avanceret ud bagefter. Det er sådan, i hvert fald lige for tiden, mine tre yndlingsapps.